Jeg skulle lave selve kontrakten på at få rettighederne til at udgive bogen på dansk. Så var jeg sådan lidt i vildrede, fordi jeg har set kontrakter før, men jeg er ikke rigtig klar over, hvornår det er rimeligt og hvornår det er urimeligt, og hvilke ting man roligt kan gå med til, og hvor man sådan lige skal have et ekstra opmærksomt øje på det. Og der brugte jeg så igen et netværk fra Foreningen af Unge Forlagsfolk, hvor jeg vidste, der sad en ansat, som forhandlede med det samme agentur, som jeg skulle underskrive med. Så vidt jeg husker, så har jeg ikke på noget tidspunkt spurgt nogen om hjælp, fordi folk har bare tilbudt sig selv. Og det er jo alt lige fra folk, jeg har mødt på forlagskursus, til to tidligere undervisere fra Syddansk Universitet. Så gav en gammel håndboldtræner, som netop har hjulpet mig med teksten og så videre. Og folk fra andre forlag, som jeg enten har mødt på bogmessen, eller ja, jeg kan hjælpe dig med at sætte teksten op og ombryde den, eller jeg kan hjælpe dig med at bygge omslaget op. Og en af mine tidligere professorer, som har hjulpet mig med noget af oversættelsen og chilenske begreber, hvordan man får dem drejet til dansk. Men det er igen med netværk, at der har jeg spurgt ham, sælgeren, som indsætter til boghandlerne. Han har selv været i forlagsbranchen som sælger i 7 år, inden han startede selvstændig. Så han har erfaring med de her ting, og han sagde, at hvis det er en bog på 300, så skal den koste 1 krone siden, så du kan sagtens til 299. Og så stoler jeg på ham, og selvom man ikke når den første person med det samme, så kan vedkommende måske sende dig videre til den næste, som kan sende dig videre til den næste. Det er virkelig, det betyder så meget, og det er jo måske egentlig også bare at starte med at begynde at fortælle om, at om jeg oversætter også, og hvis du hører om nogen, så kan det sådan gå lidt som en steppe.